to fingre i kul sand, så kører turbus sand syg. Danny's Dynamite starter i dag hos kongerne af Næstved, der stadig turnerer det danske land rundt som DJ's, for at spare penge sammen til en ny klub sindssyg. Nabil! Ja? Du skal køre ordentligt, jeg er ved at sætte hår. Okay, Peter, okay. Nabil, jeg hedder Magic! Nå, jeg undskyld. Magic. Jamen, jeg har fået et nyt navn. Jeg hedder Magic nu. Og i dag skal de to konger til Vestjyllands Paris, Slagelse. SMS'er du med babe? Nej. Hun var da også utro. Og det er jeg virkelig glad for, at du viste, at hun var utro. Det er jeg ikke takket dig nok for. Nej, det er så let. Jeg knippede en nådesløs til fissen. Og hvad for noget? Hun fik et stykke med Peter i lige fisselettetøjet. Ja. Hun kunne lide det. Ja. Ja. Money over bitches og bros before hoes. Så er det bare afsted til 4200 Slagelse. Ja. Så har vi begyndt at sige ruti. Det er en forkortelse af rutineret. Ja, vi har taget ordet og så forkortet det. Ruti. Lægge. Det er legendarisk. Michael og Magic er netop ankommet til deres DJ-optræden i Slagelse. Nu skal Nabil bare gå i forvejen og tjekke, at forholdene er i orden. Vos, hvor han, vos! Du fik en besked fra babe. Hvorfor skriver du med babe? Jamen, det er fordi, hun er flyttet til Slagelse for at starte på en frisk. Hun har fået en kæreste, og de har tænkt sig at komme ind og se vores DJ-sæt i aften. Hun har knippet siden af med en nådsløs knipper, så bliver man nødt til at bare sige... Vent, kan... Nabil ringer. Michael, der er ikke noget backstage og sådan noget. Han siger, der ikke er nogen backstage eller flasker eller noget. Det skal der være. Ja. Det skal der være. Der står et rideren. Vi skal have backstage. Ja. Vi skal have dyr vodka. Ja, der står... Det skal der være. Ja. Nabil! Det skal der være. Okay, Peter. Nabil! Jeg hedder fucking Magic! Ja, Magic. Undskyld. Hvis du glemmer det igen, din idiot, så krøller jeg dig sammen, mand! Jeg kan sagtens krølle dem sammen. Ja. Det er så backstage, point. Da jeg ser backstage-forholdene, der tænker jeg, at det er fandme i orden. Det er da klart, at jeg er nervøs for ham. Peter også er vild med det. Det er fedt. Da jeg ser, der står Belvedere Vodka og Redline, så tænker jeg, det er fedt. Ja, det er fedt. Ja, det synes jeg også. Ja, ja, det sagde jeg også. Ja, perfekt, mand. Lad os drikke. I skal lige huske på, at I skal skynde jer og drikke så meget I kan. Ja, det gør vi også. I skal på om 2 minutter. Hvad? Ja. Mit hår er ikke engang klar. 2 minutter i hvert fald. Må du tage mit hår? Det ser godt ud. Okay, vi er klar. Ja. Da backstage og hår nu er ruti, skal det vise sig om de 2 minutters forberedelse er nok tid til at levere et legendarisk show. I Vestjylland skal kongerne af Næstved for første gang optræde som gæste-DJ's. Noget, som aldrig er set før. Er I klar på at være sindssyg for en aften? Ja! Det er klart, det er mærkeligt ikke at være på Klub Sindssyg, men jeg glemmer det lige lynhurtigt, så det er slet ikke mærkeligt. Mens jeg sætter vores show i gang, så ser jeg tilfældigvis ud af øjenkrogen, at babe er der med hans nye kæreste. Det rager mig en parband. Hvad så Slagelse, Torbjørn? 100 klapper, lad nogle fede moves! Så nu skal vi bare til danseskolen, og så skal de bare lære kædeslag op i æblerne. En af de mest legendariske danses moves. Og det første dance moves, vi skal lære, det kommer Peter med her. Tilbage i Slagelse har Michael måtte køre showet færdigt alene. Jeg hedder fucking Magic! Jeg synes, det er mega nedtur. Han kører showet færdigt alene, fordi at jeg skal tisse. Vi kan bare tilbage i bassen. Hey Peter. Med Magic. Sorry, jeg kaldte dig Peter på scenen. Ja, det er lidt sent nu, ikke? Ja. Jeg er ked af at få dig til at græde. Ja, men jeg græder fucking ikke! Og jeg tror, han står og græder, men det viser sig, at det gør han slet ikke. For fanden kan du ikke bare kalde fucking Magic, når det hedder? Ikke? Det er fint nok, altså. Hey, babe. Er du så i showet, eller? Jeg starter babe 6. Jeg hører, du slår hende. Du slår hende, mand. Hey. Er der noget galt, eller hvad? Nej, der er sgu ikke noget galt, man. Det er totalt fedt at være sådan der udlænding i provinsen.
For de bliver totalt hurtigt bange for hende og sådan noget. Ja. Tak for sidst, babe. Kom. Nej, kom, vi skal. Jeg kunne krølle dem sammen. Det kunne jeg også. Ja. Ja, det kunne I godt. Jeg er sindssygt stolt af, hvad vi har bedrevet i aften. Nu skal vi bare til Næstved og safte os ned i vante omgivelser. Ja!